Nu skal vi prøve at lave en lineær regression, altså se om en udvikling kan sættes på en formel. Og vi vil her tage antallet af personbiler, stigende fra 1965 til 2005. Læg lige mærke til, at vi kan ikke tage 2006 med i datamaterialet, så det vil den ikke er i samme tidsserie som resten af data. Vi vælger altså antal personbiler fra 1965 til 2005, indsætter et punktdiagram. Jeg valgte indsæt herover punktdiagram trykket, og vi får nu en grafisk gengivelse af antallet af personbiler fra 1965 til 2005. Vi skal nu have tilføjet en tendenslinje. Det gør vi ved at trykke inde på dataetiketterne, højreklikke og trykke tilføj tendenslinje. Det åbner nu et dialogboks op. Den er i forvejen på en lineær vækst, altså en lige vækst. Vis ligning i et diagram, og vis r kvadreret eller r i anden værdi, og luk. Vi kan nu se, at der er tallene her har en r i anden værdi på 0,9552. R i anden angiver spredningen, og hvis r i anden havde været 1, havde tallene lagt på en perfekt lige linje. Vi kan nu konkludere, at det i forhold til vores r i anden værdi ser ud til, at antallet af biler stiger proportionalt hen over tiden, men man skal stadigvæk ind og fortolke og sige, er der nogle andre udviklingstræk. For eksempel kan vi sige, at i årene frem imod 1990 ligger tallene væsentligt over stregen, hvorimod 1965 ligger væsentligt under. Måske skulle man overveje at fjerne 1965, om den er en outlier. Man skal altså nu gå ind og fortolke på sit datamateriale.